tirsdag i dag. Jeg er lige kommet hjem fra tur med Marcel og hans kæreste Julia. Vi var en tur i Fyssen og spiste på en kinesisk restaurant. Det var noget rigtig fint mad, og så var vi lige en tur over på McDonald's bagefter og få en milkshake på vej hjem af. Ja, lørdag uge 46. Der er ikke sket så forfærdeligt meget i den her uge. Og jeg har lige snakket med hende, der har stedet her. Og hun siger, at de kan ikke lave morgenmad i hverdagen før klokken 7. Det er lidt noget skidt, for jeg møder på arbejde klokken 7. Og jeg vil jo sådan set gerne have noget morgenmad i hverdagen også. Så det ender nok med, at jeg gør det, som jeg plejer at gøre. Jeg køber noget morgenmad, og så spiser jeg selv det inde på værelset. Jeg har ikke lavet ret meget i dag, andet end at sidde og kigge på cykel på nettet og kigge YouTube-videoer og ting og sager. Og så har jeg jo fået den her video, eller lånt af en, der hedder Walter, over på fabrikken. Kvinden i buret. Det eneste, der lige er med den, det er, at der er ingen tekster til, og den er så eftersynkroniseret til tysk. Der er nogen, der synes, det er en dødssynd at se den på tysk først, men ja, det ved jeg ikke. Og jeg tænker, et eller andet skal jeg jo for tiden til at gå med. Jeg kan så fortælle, at jeg har været så heldig at finde nogle danske undertekster til. Og så har jeg lige været ude i automaten og købe mig en øl. Og den vil jeg lige sidde og nyde her, mens jeg ser Kvinden i buret. Sammen med de her chokoladekiks, jeg har her. Nej, endnu bedre. Chokoladekiks, det er sgu ikke godt sammen med øl. Men de her tørrede salamier her, Landjæger, det duer. De er gode. Og de passer godt til øl. Så sidder jeg lige og ser Red Bull Signature Series, hvor de kører Joyride på Whistler Mountain i New England. Og så har jeg lige citronlimonade og chokoladekiks. Det her, det er ting, vi kan få at spise til morgenmad på guesthouset i weekenden. Kirsebæryoghurt, det smager mega godt. Så er der marmelade og honning og nogle forskellige former for paté, har jeg så fået at vide der. Det er ikke leverpostej, det er paté, men det er det, der kommer tættest på leverpostej. Så er lidt kødforlæg med smørost, juice og brød. De der boller er ret gode. Og så har jeg fået en plads derovre, der plejer jeg at sidde. Det er toget ind til Kæmpen, der kommer der. Ja, jeg er ude at cykle mig en tur langs med vandet, for lige at... Ja, det ved jeg ikke, se hvor det ligesom fører hen. Så kan jeg lige få set det med. Der er ikke så meget af i dag, så skal jeg finde på et eller andet. Nu cykler jeg ud og kigger på vand. Så har jeg lige fundet sådan en sjov informationsting her. Så kan man lige se, den hedder Acer Sodoplatanus, som også var et træ, vi lærte om på skovskolen. Så kan man lige se, hvordan bladet det ser ud, og hvordan frøet det ser ud. Så kan man lige gå videre her. Så har jeg lige taget lidt op af åen her i stedet for. Og så kommer jeg op til det her savværk, som simpelthen benytter vandkraft til at lave, jeg tænker, at de laver strøm ud af det, og så bruger de det til deres save og sådan nogle ting. Men så er det lige altså en dæmning her. Det her system har jeg alligevel aldrig set før. Sådan en gummibælt af en art, som man så ligesom bare lader vandet fylde op, og så bruger man det der gummi som dæmning. Ja, det er lidt et sjovt system. Og så kommer vandet igennem en sluse derovre, og så bliver det nok lavet til strøm. 500 meter længere op af åen her, eller hvad man kalder det, der har de en anden dæmning, som jeg er ikke lige helt klar over, hvad det der det er. Hvad de laver på den her arbejdsplads, men ja, det ved jeg ikke. Et eller andet laver de der i hvert fald. Og det her, de har herovre, det er en fisketrop, er jeg ret sikker på. Det er ligesom, så kan fisken også komme igennem dæmningen. Jeg har faktisk lige set en fisk. Jeg kan desværre ikke få øje på den lige nu. Det kan være, den er svømmet op gennem fisketrappen. Men lige for et øjeblik siden var der en fisk, der sprang her i vandet. Så er der hygge. Life behind bars og middagsmad. Det bliver godt.